Her er vi blevet bedt om at lave en lineær programmeringsopgave, eller i hvert fald forklare den. Og først vil jeg forklare, hvornår al metoden den bruges. Og den bruges, når man skal finde de bedste markedsmæssige muligheder for at opnå det bedst mulige økonomiske resultat. Herunder, hvordan styringen skal foregå inden for de kapacitetsmæssige og finansielle begrænsninger. Lineær programmering handler om løsning af lineære optimeringsproblemer. Virksomheden vil typisk benytte lineær programmering ved optimering af knap kapacitet. Og dertil så skal virksomheden sammensætte sine aktiviteter således, at de knappe kapacitetsfaktorer anvendes til de mest lønsomme alternativer, således at virksomheden opnår det bedste mulige resultat. Desuden så bruges lineær programmering ofte i sammenhæng med to eller flere knappe kapaciteter. Og ved to eller flere, så kan det ofte løses i et koordinatsystem, som der vil blive vist i eksemplet 29-24. Hvad er det så man gør? Først så definerer man de to variable, så opstiller man de relevante informationer i et skema, så opstiller man begrænsningslinjer, så indtegner man begrænsningslinjerne i et koordinatsystem, så indtegner man løsningsområdet i koordinatsystemet, så opstiller man dækningsbidragsfunktionen, og så indtegner man dækningsbidragslinjen i koordinatsystemet, og så parallelt forskyder man dækningsbidragslinjen udad i koordinatsystemet, og dermed aflæser det optimale punkt. Og så til sidst så beregner man så det samlede dækningsbidrag, som man opnår ved den optimale kombination. Og hvorfor man gør det, det er som sagt for at kunne udnytte kapaciteten bedst muligt, og til de mest lønsomme alternativer, hvorved at man opnår det bedst mulige resultat. Og hvordan man så gør, der vil det jo så blive vist med udgangspunkt i opgave 29-24. Først så definerer man de to variable, som er blevet opgivet, x og y, hvor x er antal MSK per måned, og y er antal VSK per måned. Så skal man opstille opgavetekstens relevante oplysninger i et skema. Som vi kan se ud i venstre side, så står der produktionsfunktion, samlefunktion, malerfunktion. Og disse funktioner er alle sammen opgivet i timer, og som man kan se i den øverste kolonne nummer 2 række, så er MSK x'erne og VSK y'erne. Og så helt ude i højre side, så kan man se den tid, der er sat til rådighed per måned til det her, altså det maksimale antal timer, der kan bruges på det her. Og nederst kan man se dækningsbidragsfunktionen per styk, som er blevet opgjort i kroner, som er x, hvor MSK er 100.000 kroner, og VSK er 50.000 kroner per styk. Så skal man så opstille begrænsningslinjernes ligninger, hvilket vi kan se for produktionsfunktionen, samlefunktionen og malerfunktionen. Dertil skal man så indtegne begrænsningslinjerne i koordinatsystemet. Og det gør man ved at lave en ny funktion, hvor man skriver i funktionsforskriften, hvad ens funktion hedder. Hertil har jeg givet et eksempel på malerfunktionen, som hedder minus x plus 10, og kaldt den malerfunktion, og jeg har så gjort linjen rød, der jeg mener, det gør det mere overskueligt at give nogle forskellige farver, så man kan se, hvorhen i koordinatsystemet de er. Desuden så giver det også god mening at skrive funktionen for ligningen, så det også skaber overblik for læseren og for en selv. På y-aksen er det VSK, og på x-aksen ses MSK. Desuden vil dit koordinatsystem se ud således, hvis du har gjort det rigtigt. Så bliver vi bedt om at indtegne løsningsområdet i koordinatsystemet, som vi kan se nedenfor. Og så bliver man bedt om at opstille dækningsbidragsfunktionen, som lyder på 100.000 x plus 50.000 y, hvor 100.000 x udtrykker dækningsbidrag per styk, MSK, og x er så ligesom den ukendte afsætning af MSK. Og så 50.000 udtrykker så dækningsbidrag per styk af VSK, hvor y så er afsætningen, som igen er ukendt. Så bliver man bedt om at indtegne dækningsbidragslinjen i koordinatsystemet. Og dækningsbidragsfunktionen er fundet i spørgsmål 6, som er sat lig med 0, og så indtegnes som en ret linje i koordinatsystemet. Så man kan se, at de 100.000 x plus de 100.000 y skal være lig med 0, og det samme som 50.000 y er lig med minus 100.000 x,
som er det samme som y er lig med minus 2x. I koordinatsystemet er der så taget udgangspunkt i dækningsbidrag på 300.000, som viser alle de kombinationer af x og y, som giver et samlet dækningsbidrag på 300.000. Der får man funktionen er lig med minus 2x plus 6, som I kan se nedenfor, har jeg vist beregningen. 100.000 x plus 50.000 y er lig med 300.000, som er det samme som 50.000 y er lig med minus 100.000 x plus 300.000, som er det samme som minus 2x plus 6. Så har jeg indtegnet det koordinatsystem, som det kan ses nedenfor af dækningsbidragslinjen. Og så bliver vi bedt om at parallelt forskyde den dækningsbidragslinje, som vi lige har fundet ud af i koordinatsystemet, for at kunne aflæse optimalpunktet. Dermed så har jeg lavet dækningsbidragslinjen og skubbet den ud af, og så indtil jeg har ramt det optimale punkt, som skærer her i 5,5. Det vil så sige, at der skal afsættes 5 styk MSK og 5 styk VSK per måned. Den optimale kombination kan også findes ved skæringspunktet mellem begrænsningslinjerne for samlefunktionen og malerfunktionen, hvor man kan se, at samlefunktionen er minus x plus 10, som jeg også gav et eksempel på tidligere, som skal sættes lig med malerfunktionen, som er minus 3x plus 20, som bliver det samme som 2x er lig med 10, som bliver det samme som x er lig med 5. Og for at finde værdien for y, så skal man indsætte den fundne værdi for x i et af udtrykkene for begrænsningslinjerne. Herunder er der givet et eksempel på, hvis man sætter 5 ind i samlefunktionen, hvor man kan se, at det bliver minus 1 gange x plus 10, som bliver lig med y er lig med 5. Derfor så kan man altså beregne det samlede dækningsbidrag ved den optimale kombination af maskintype MSK og maskintype VSK. Dækningsbidraget for MSK bliver 500.000 kroner, og dækningsbidraget for VSK bliver 250.000 kroner. Derfor så bliver dækningsbidraget i alt 750 kroner.